Han døde i væg på sin hest. Og endnu en gang dør Martin hen i væg på sin hest igen. Og han døde en zombie den her gang. Og nu dør han igen i væg på sin hest. Jeg multitasker, jeg både smadrer den og æder på samme tid. Det er det ikke! Wow, du har mange pigelitter i øjnene! Hold kæft, mand! Skal jeg lige tøje din hest af? Eller hvad? Hvorfor har jeg så mange pigelitter? Hold kæft, mand! Ej, Martin, ej, det kniver sgu for dig! Den er fucking god! Du ser godt nok lidt brugt ud. Og samle den op. Haha, fucking tvær. Lad være. Martin, jeg fik en lys idé. Ja, den har jeg brugt. Hallo, har du prøvet det, skal jeg blive? Jamen, da du sagde den, der var den godt nok vandet. Jeg gør det hurtigt som en pil. Martin, du er jo ikke andet end skind og ben.